Når man så har gjort det en gang og forstået principperne omkring befolkningspyramiden eller at afsætte en position, så kan man så udnytte mediets styrke. For eksempel det, at jeg kan gå, hvis jeg nu sagde, at vi skulle Zambia, nu har vi lige snart om Zambia, så kan jeg gå på nettet nu, så kan jeg hente en befolkningspyramide ud fra Zambia, som er fra 1990, en model fra 2005 og en model fra 2025, og hente direkte ind på 2 sekunder, hvis jeg har koblet på. Mm. Og der har vi ikke behov for, der er ingen grund til at tegne den. I gamle dage, der skulle jeg tegne Zambia 3 modeller igen, sætte mig ned og slide over det. Nu kan jeg hente det ind, men det kræver også, at man forstår, hvad man viser, og det gør man kun ved at producere en gang selv, eller et par gange. Mm. Og det er det samme, at man skal passe på, at man ikke tager de her nye hjælpemidler ind og bare tager dem ind, så man glemmer egentlig at få de faglige forudsætninger for at kunne bruge dem. Altså, hvad er det, de viser? For en elev kan det jo bare blive et punkt, men altså, hvor er det henne i verden? I princippet kan der afsætte masser af GPS-punkter, men de aner ikke, hvor Danmark ligger i forhold til USA. Eller hvordan København ligger i forhold til Tønder. Eller sådan noget. Så jeg synes, det er vigtigt også, at man hele tiden forstår principperne bag en positionering som GPS, som er et punkt. Hvorfor er det det? Og så derefter kan udnytte man det der styrken ved det, at den kan samle en masse information og give meget hurtig respons på det. Så det synes jeg er styrken ved kan man sige, meget den software, den information, der ligger. Det er, at man sparer nogle meget, meget kedelige arbejdsgange, som egentlig ikke gør dig bedre.